det handler jo i nogen grad om håbløshed og afmagt, eller lykkelig fremtid med håb. Og vi kan vælge, hvor vi ønsker at befinde os i tilværelsen. Alt er skabt smukt til rette tid. Også evigheden er lagt i vores hjerter. Dog således, at vi mennesker hverken fatter det første eller det sidste af, hvad Gud han har virket. Nogen skriver blytunge klummer hver dag om alverdens ting. Ikke ret mange gider læse mere end et par linjer. Andre kan tale i timevis over en forsamling, og 5 minutter efter at talen er forbi, kan ikke ret mange huske noget som helst af ordgiverens indhold. Hukommelse og opmærksomhed.